I den sidste fil omkring de her punktdiagrammer vil jeg vise jer lidt mulighed for at ændre på designet i de her grafer. Det man gør, det er at eller det der sker, når man markerer en graf eller et diagram, det er at der kommer nogle værktøjer frem heroppe, som gør det betydeligt nemmere at redigere. Klikker jeg uden for diagrammet, forsvinder de. Klikker jeg på diagrammet, kommer de igen. Heroppe kan man ændre på design for eksempel. Hvis man nu vil have det i sort-hvid, kan man vælge sort-hvid. Ved at klikke på dem herude, kommer der flere frem, eller man kan vælge på den her måde. Der er nogle forskellige muligheder at lege med det. Bare for nemhedens skyld i at se hvad der sker, ændrer vi lige tilbage til farver. En anden god ting er at kunne ændre på titlerne. For eksempel tilføje en diagramtitel, sådan så at der kommer en titel øverst i diagrammet, hvor du kan skrive hvad der egentlig er til stede. Det kan være visuel søgning fejlprocent. Nu staver jeg da helt forkert. For eksempel. Og det kan også være en god idé at tilføje aksetitler, sådan så at folk kan læse, hvad det er, der er på akserne. På den vandrette akse har vi for eksempel antal bogstaver. Hvis man gerne vil flytte rundt på for eksempel den her, så kan du føre musen ud over den her kant, indtil der kommer det her kryds med pile rundt omkring. Det betyder, at du kan trække i den, og så kan du for eksempel flytte den lidt mere til siden, hvis du vil have det. Det er især nyttigt, hvis du laver en aksetitel for den lodrette akse, y-aksen. Fordi det, der sker til at starte med, det er, at den ligger så der. Vi skal jo egentlig bare procent her. Sådan der. Her kan det være en god idé at markere den, føre musen herop, og så trække den væk. Grafen ændrer sig ikke automatisk, men det man kan gøre, det er at man kan markere den. Nu skal lige se hvad jeg har fat i her. Jo, her. Du kan markere den ved at klikke på et tomt felt, altså noget af alt det hvide. Og så vælger du den her i midten, indtil du har en pil, der viser en vandret action, og så trækker du bare ud. Og så er den blevet lidt større. Så kan du sætte procenten ned, og det passer. Det ser lidt bedre ud, og det er lidt nemmere at aflæse. I det her tilfælde, der er grafen sådan lidt trykket sammen på grund af al den her tekst. Den kan man selvfølgelig også gøre kortere eller bredere, afhængig af hvad man gerne vil have. Men vigtigt er det også, at du kan tage hele grafen ved at markere et sted, og så herude, indtil pilen kommer frem, og så bare trække. Det fik jeg ikke sagt her. Du kører bare musen ned langs siden, indtil du finder pilen. Der er egentlig 3 små dupper her, hvor der er, hvis at man kan se det. 4 små dupper. Og det er der, man skal trække. Og så kan man trække i både længde og højde. Der er en tilsvarende på midten af den anden. Og det gælder alle 4 sider. Hvis man hellere vil gøre begge dele samtidig, kan man tage fat i et hjørne. Og så ellers bare vælge, hvordan den skal se ud. Vi beholder den sådan nogenlunde stor. Hvis man har en form, man gerne vil beholde, men stadigvæk ændre proportionerne, så kan man holde Shift-tasten med. Og det er den tast, som I laver store bogstaver med. Den tast, I holder nede, når I skal skrive store bogstaver. Hvis I holder den nede, mens I flytter, så vil proportionerne blive ved med at være dem, de hele tiden har været. Det var lige en kort gennemgang af nogle designmuligheder, men kig på de her 3 muligheder, der er heroppe, og ændre på tingene.
Det er også muligt at tilføje dataetiketter og så videre, og det er faktisk en god mulighed for at tilpasse og gøre det nemt at læse grafen.